Ja, vi har så været inviteret med til laboratorium om sammen om DSR, og det har været rigtig fedt, at de sygeplejestuderende har haft mulighed for at deltage og også blive lyttet på. Jeg har oplevet igennem hele dagen, at alle de andre, der har deltaget, kredsbestyrelsesmedlemmer, tillidsrepræsentanter, sygeplejersker, der arbejder ude i hverdagen, der har været med i dag, de har lyttet på, hvad vi har sagt, og også tænkt over det og taget det med i diskussionerne. Det er ikke kun de voksne stemme i dag, men vi er blevet aktivt lyttet på. Og det har været rigtig vigtigt for mig, at vi også bliver med. Vi er 8.000 medlemmer, så vi er alligevel også en god chat, der hører med i DSR. Og det er rigtig fedt at vide, at de er interesseret i, hvordan vi ser den fremtidige fagforening.